Godmorgen, alle sammen. Hey, Laske. Hey, Sune, gider du ikke godt gå ud? Desværre. Det er nu. Aske, my man. Han er helt vild med Jessica. Tro på det, Aske. Giv mig det der. Selvfølgelig, Aske. Lige så snart jeg får min bograpport. Ellers så havner det her på nettet. Aske er jo bare så... Aske. Fuck af. Ja. Du er død. Ja. Oh, fuck mit liv. Wow. Hvad er det for en? Det er sgu da en ternet ninja. Det kan du da nok se. Fuck af med dig. Taberkylling. Og skrid så med dig, din søn er en ludfattig luder. What? Hvad er du for noget? Ikke igen, altså. Hvis du kalder mig Harlekin, så stikker jeg dig. Fortæl, hør. Philip Eberfrø. Det er ham, jeg leder efter. Jeg hjælper dig, og du hjælper mig. Jeg ved, hvor du bor. Se, det kommer. Sejt nok, Aske. Ja, fedt, mand. 100 p. Må man godt slå efter dilleren. Det var lysken. Kom nu. Jørn! Jørn, hvad i alverden er det, der lå inde på dit natbord? Ja. Farmors tavlige tasker. Hæ? Jeg er din nye bedste ven. Nej. Det er vigtigt, det her. Jessica! Spol den sæk! Philip Eberfrø er en ond mand. Han har slået en dræk ihjel. Jeg troede, du var sådan en lille rolling med en ninja-dukke. Alt, hvad du har, skylder du mig. Det gælder sgu da ikke ret til at smadre mit liv. Se det. Nej! Ninja er normalt ikke ternet. Nej, og drengen på din alder vejer normalt heller ikke 80 kilo, men hey. Se, der er sket.